Ja, og jeg har så om kost, sundhed og træning. Der vil jeg først kigge på mine egne fysiologiske parametre, hvor man kan se, at den normale lungeventilation for en pige på min alder, den skal ligge på ca. 2.800. Jeg har så pustet på 4.500 i første forsøg og 4.800 i andet forsøg, hvilket er meget højt. Så det viser, at jeg har gode lunger. Blodtrykket skal ligge på, blodtrykket i hvile, vel at mærke, skal ligge på 120 over 80, hvor mit ligger på 120 over 70. En lille smule for lavt, men det er ikke noget, det sådan. Konditallet for middel skal ligge på mellem 35 til 43, og mit ligger på 36, så jeg er lige med i middel. Og BMI skal for en normalvægtig på min højde ligge på mellem 18,4 og 24,9, og jeg ligger på 24,5, det vil sige, at jeg er lige på grænsen. Altså ud fra de her værdier, der ser min generelle sundhedstilstand ud til at være rigtig fin. Der er ikke noget, hvor jeg sådan, hvor det sådan ser dårligt ud. Der er så noget, jeg synes er lidt underligt. Det er fordi, jeg har en inhalator, jeg har fået af min læge, fordi jeg har sarte luftveje, så derfor overrasker det mig rigtig meget, at den test, vi har lavet, viser, at jeg har en rigtig, rigtig god lungeventilation. Det kan selvfølgelig have været en fejl på en eller anden måde, men det blev jeg i hvert fald rigtig overrasket over. Den anbefalede energifordeling for dagligt for voksne, den ligger på, at man skal have 10-20% protein om dagen, 50-60% kulhydrat og 25-35% fedt. Hvor man så kan se, at på de 2 dage, jeg har kørt kostdagbog, onsdag til venstre og lørdag til højre, der kan man se, at jeg om onsdagen har 47% kulhydrater, 20% protein og 33% fedt i mit daglige, eller lige præcis på den dag, i forhold til hvad jeg indtager. Og det kan man jo sige, der ligger jeg jo fint i forhold til hvad man skal, i forhold til hvad der er anbefalet i hvert fald. Om lørdagen, der har jeg så 43% kulhydrat, 22% protein og 35% fedt. Hvilket vil sige, der ligger jeg sådan set også fint nok i forhold til hvad der er anbefalet. Min kulhydrat er i begge tilfælde en lille smule lav. Den skal ligge på mellem 50 og 60, og jeg ligger på 47 og 43. Men protein og fedt ser i begge tilfælde fint ud. Så er det sådan, når vi spiser, så vores mad den bliver spaltet i en hel masse glukosemolekyler ned i fordøjelsessystemet. Det trænger sig igennem tarmvæggen og så over i blodbanen, der så gør, at vores blodsukker stiger. Og det giver så en masse brændstof til rådighed til cellerne, hvilket gør, at vi ikke er vildt trætte og uoplagte. Cellulosen kan vi så ikke splitte ad i glukosemolekyler. Det gør, at plantefiberne ryger derfor hele vejen ned igennem fordøjelseskanalen. Men derfor er fibre stadig rigtig, rigtig vigtige ernæringsmæssigt. I forhold til fedtstoffer, der er der 3 typer fedtsyrer. De mættede, de monoumættede og de flerumættede. De monoumættede er dem, der er bedst for kroppen i forhold til at undgå blodpropper, hvor de mættede er de værste. Det er fordi, at leveren bruger de mættede fedtsyrer til at danne nogle partikler, som man kalder LDL-kolesterol, mens de monoumættede indgår i HDL-kolesterol. LDL-kolesterol, det er tilbøjeligt til godt nok i små mængder, men det er tilbøjeligt til at blive hængende i blodkarvæggene, hvilket vil sige, at i løbet af lang tid, altså vi taler i hvert fald 20 år eller deromkring, der kan det blive til en blodprop.
Det er så derfor, at det anbefales, at ca. 10-15% af ens energiindtag, det kommer fra de monomættede fedtsyrer. Hvor de mættede fedtsyrer, de bør højst udgøre 10%. Og så cirka 5-10%, det bør så være de monoumættede. Men det betyder ikke det her, at vi skal være fuldstændig fedtforskrækket eller noget som helst. Man skal selvfølgelig holde øje med, at man ikke spiser for meget fedt, og ikke har for stort et fedtindtag hver dag. Men fedt er stadig livsvigtigt for cellerne som byggesten, fordi det giver kroppen noget at stå imod med ved sygdom eller graviditet, eller hvis man udøver en eller anden form for langvarig sportspræstation.